Velkommen til den allerførste udsendelse af Movie TV, det helt nye web-tv-program på Danmarks splinternye filmwebsite Movie.dk. Vi vil fremover tale med alskens instruktører, skuespillere og andet godtfolk, som trækker i trådene inden for filmens verden. Og her i vores allerførste udsendelse har vi taget ud på Nordisk Film for at tale med instruktøren Tobias Lindholm og skuespilleren Pilo Asbæk om en af årets mest ventede film, netop det danske krigsdrama Krigen. Observerede du fjendtlig aktivitet i Compound 6? Jeg får en mening om, at fjenden befinder sig derinde, og det er det, jeg reagerer på. Ved du også, at der er kvinder og børn? Du ved, når jeg kan mærke, at hjertet banker, og jeg overvejer en historie, så hænger det tit sammen med, at det er en del af min omverden, og det er en del af det, der foregår herude. Og når jeg kigger rundt, så er der vel næppe noget, der har defineret min generation af unge mænd mere, end at vi blev krigsførende i 2002 og gik ind i Irak og Afghanistan. Det var et emne, der blev ved med at kalde på mig. Og så blev det egentlig mit mål at lave en fortælling, hvor jeg kunne få publikum til at heppe på, at vores hovedkarakter beordrede et luftangreb. Fordi det skulle være i en situation, hvor vi ville gøre det sammen, og hvor vi sidder og håber på, at han vil gøre det for at redde Lasse. Hvor er den? Ja, jeg vil have den. Jeg har indgangshul og udgangshul. Lasse! Ja, det har den. Se på mig! Og så var det min ambition at kunne udfolde den situation i en retssag på en måde, så vi pludselig vender os imod ham i en eller anden grad. Og altså dermed også vender os imod os selv. Og hvis vi kunne være i stand til at lave den bevægelse i publikum, så tror jeg, at vi var det tætteste, man kan komme på noget, der minder om en sandhed i det her, nemlig at det er helt utroligt kompliceret. Og at der ikke findes én sandhed, men der findes utroligt mange sandheder. Der er noget, du skal forstå. Mm-hmm. Når jeg får en melding, at der ikke kan bevilges luftangreb, men jeg ved, at det er det eneste, der kan redde mig og min mænd, og jeg samtidig ved, at det luftangreb det er fuldt ud berettet, så ser det som en pligt at få det gennemført, overvalg eller ej. Jamen det sjove er faktisk, at jeg synes, at retssagen er jo, eller retssagen i det hele taget, er jo sådan en underlig størrelse, fordi at lovene findes jo i bund og grund for at beskytte os alle sammen i et eller andet omfang mod overgreb. Og når man så endelig sidder i retten og er anklaget, så handler det ikke længere om skyld eller uskyld, det handler om det kan bevises, at man har gjort det. Og altså ikke om han havde gjort det eller ej. Det handler om, at man uden for enhver rimelig tvivl skal kunne bevise, at han har gjort det. Og alene det twist på det gør jo retslokalet til det mest umenneskelige arena, der findes, fordi nuancerne er væk. Der er for og imod. Jeg har to mænd i føling med fjenden. Jeg har Jones og Stoffer, der kæmper for at redde Lasses liv. Og jeg har Oscar, der konstant er i kontakt med Tom derhjemme, så hvem der siger hvad, det husker jeg ikke. Du har selv betegnet krigen som måske den største skuespilsmæssige udfordring til dato. I hvilken henseende har den været det? Det har den været, fordi jeg bliver nødt til at skrabe alt væk. Fordi det her er et nøgternt menneske. Jeg spiller sammen med rigtige soldater. Det er professionelle mennesker, der har været udsendt. Det vil sige, at der er så meget ærefrygt for mig, fordi jeg vil gerne gøre det så godt, jeg overhovedet kan. Men samtidig kærlighed. Fordi de her mennesker åbner sig fuldstændig op foran mig. Og da de først bliver involveret og engageret i processen, så havde jeg jo ikke bare én instruktør, så havde jeg 10 instruktører. Det er jo en gave. Det er jo faktisk 9 mennesker, der er så dygtige til deres arbejde, at de kan hjælpe mig til at være dygtig til mit arbejde. Og derfor er jeg mere taknemmelig. Og det er sgu svært at spille en mand, som har 150 professionelle soldater under sig. Og det er der, hvor jeg mener, at det er en af de største udfordringer. Altså fordi, at R kunne være fiktivt. Kapringen, hvor mange mennesker har været kapret. Lige nu taler vi om nogle mennesker, en generation af mennesker, der har været i Afghanistan eller har været udsendt til andre farlige områder i verden. Og de vil jo se efter detaljerne. Og de er faktisk endt med at blive meget, meget, meget gode venner alle sammen. Og det er jo ikke noget, man normalt altid oplever på en spillefilm. Men altså, ambitionen om at være 100% realistisk er min og ikke deres. Jeg tror simpelthen, at mange af soldaterne ville være villige til at gå på mange flere kompromiser, end jeg ville være. Og det gode ved soldater er jo modsat skuespillere, at de kommer til tiden og gør, som der bliver sagt. Og det er jo altså befriende og få lov til at arbejde med. Når det er sagt, så havde jeg en aftale med dem om, at det var mig, der var instruktøren og forfatteren, hvis i sidste ende var det mig, der førte pennen og bestemte. Men de oplevede meget hurtigt, hvor meget jeg havde brug for dem, og hvor meget jeg lyttede. Jeg har ikke selv været soldat. Jeg havde brug for soldater, der kunne hjælpe mig med at forstå og, hvad kan man sige, iscenesætte det her fuldstændig korrekt. Det kan godt nogle gange skabe en meget alvorlig stemning, at vi har at gøre med mennesker, der har oplevet det her i virkeligheden. Jeg kan huske, at vi skal lave åbningsscenen, hvor en ung mand sprang benene af, på grund af, han træder på en idé. Der er der jo en del af de her drenge, der er med i scenen, som har oplevet det, og altså står i noget, der må have været deres livs mareridt igen.
Og jeg står og råber og siger, at kameraet skal bevæge sig, og det hele kan være meget, meget kaotisk og meget ufølsomt. Og helt automatisk behandler man det med meget stor alvor og med meget stor seriøsitet, og der bliver ikke talt meget imellem tekstene. Der bliver bakket op og givet klap på skulderen, og mest af alt givet plads til, at folk lige trækker vejret, og så går man i gang igen. Har du familie? Og søskende og sådan noget? Jeg har en lille søster. En lille søster? Hun er 16 år. Hvad hedder hun? Hun hedder Majida. Hun skal begynde i gymnasiet. Fuck, man. Hej hjem. Så kommer jeg tilbage om 10 minutter, så tager vi en kop kaffe. Det er din tredje spillefilm, og det er jo din tredje spillefilm, der også har Pedro Asbæk selvfølgelig i førersædet. Det er jo interessant, at R var på mange måder jo også hans store gennembrud. Hvad er det netop ved ham, der gør, at du tyrer til ham i de her tre film, I nu har lavet sammen? Jamen, Pilou, ham kunne jeg ikke lide i starten. Jeg brød mig absolut ikke om ham første gang, jeg mødte ham, da jeg gik på filmskolen, og han gik på teaterskolen. Jeg synes, han var en laps. Og jeg synes, han var useriøs og selvoptaget, ikke? Og så ender det med, at vi laver R sammen, hvor han jo bare laver en fremragende casting, der gør, at vi ikke kan komme udenom ham, Michael og jeg. Og som god dramaturgi dikterer, så hvis det går rigtig, rigtig skidt i starten, så kommer det til at gå rigtig godt til slut, ikke? Og det er det også det her tilfælde, altså jeg bliver gladere og gladere for Pilou for hver dag, der går. Jeg synes ikke rigtig, vi har en... Altså du ved, jeg tænker tit på det sådan, at det ikke er en karriere, det er jo et liv, vi lever. Og jeg går heller ikke og skifter folk ud i mit liv. Altså, jeg vælger mig ikke en ny bror eller en ny kone eller tre nye børn i morgen. Jeg har jo fået dem, jeg har fået. Dem er blevet tildelt, og det er jeg dybt taknemmelig for. Og jeg har sgu svært ved at forestille mig at skulle instruere eller arbejde. Jeg arbejder med alle mulige skuespillere, men jeg gider ikke lave film uden Pilou. Altså, ja, vi har det sindssygt sjovt, når vi gør det, og vores karakter bliver jo vores alder stille og roligt. Det var en ung mand i jer, og så en lidt ældre mand i Kæbring, og nu en endnu ældre mand med. Og hvis man ser på det på den måde, så havde vi ikke nogen børn i jer, så han havde ikke nogen børn. Og jeg havde fået et barn i Kæbring, så han havde et barn, og nu har vi alle sammen børn. Og jeg har tre børn, så nu har han tre børn. Og jeg tænker, at vi stille og roligt kan blive gamle og ende som de to gamle mænd i Muppet Show på en eller anden måde sammen til sidst. Ikke? Altså, der er så sindssygt meget i verden, der ikke fungerer. Så når noget endelig fungerer, så gælder det om at holde fast. Altså. Så jeg er vel den eneste i Danmark, der håber på, at Pilou han bliver halshugget i Game of Thrones meget hurtigt, så han kan komme hjem igen. han er kendt for at lave benspænd og udfordringer og kaste mig ud i situationer, jeg ikke er forberedt på, for at finde en anden form for ægthed eller nerve. Den her, der fik jeg udleveret et år forinden, hele manuskriptet, bortset fra de sidste 5 sider, og så tænker jeg, han har bare ikke lavet dem færdig. Og så 3 måneder før vi skal i gang, der får jeg hele manuskriptet igen, minus de sidste 5 sider. Og så spørger jeg ham, hvad er det for noget? Og så siger han bare, jeg er ikke interesseret i, at du ved, hvad det skal ende med. Dit fokus skal ligge på karakteren, og opbygge hans historie og troværdighed, og hvordan jeg vælger at benytte mig af det til slut, er op til mig som instruktør. Og så skal man jo gå ind og se filmen, fordi det giver meget god mening, at det, der sker til allersidst i retssagen, er jeg totalt uforberedt på. Så den reaktion, der kommer der, er en skuespiller, som er træt og slidt og uforberedt, men et eller andet sted bare til stede i situationen. Det var også voldsomt at opleve, fordi jeg er jo i 100% kontrol over alt, hvad jeg gør, men vi prøver på at fjerne det fedt lag, som skuespiller gerne vil have på nogle gange. Det der lidt ekstra blik, eller lidt selvsmagende bolsje, man sutter på, eller et eller andet. Vi prøver på at få det væk, fordi jeg ved, at hver eneste gang jeg gør det, så bliver den råbt cut, eller så cutter han det over i klipperummet. Så jeg håber, vi skal lave en film en gang til i fremtiden, hvor jeg gør ingenting. Uanset hvor gerne vi vil kunne kommunikere simpelt, uanset hvor meget vi ønsker os, at verden skal koste ned til et tweet eller en Facebook-dokumentering, så er den kompliceret. Og det er umuligt at poppe-råbe så rigtigt og forkert. Vi vil så gerne gøre det til sort og hvidt det hele. Vi vil så gerne sige, at der er de onde og der er de gode, hvilket er vidunderligt i de amerikanske Marvel-film og i Star Wars og alt andet. Jeg elsker det. Problemet er bare, at det har vi ikke tradition for at fortælle om her i Danmark. Så jeg er sådan et sted, hvor jeg er sgu sådan lidt... Se den. Kan du lide den? Gør du mig glad? Kan du ikke? Fred være med det.
de pårørende, der har været inde og set den. Altså noget af det smukkeste kommentar, vi har fået, var fra et ægtepar, der var inde og set, hvor han har været udsendt, og hun har gået herhjemme med tre børn. Og hvor hun sagde, efter hun havde set film, sagde hun, at hun ville ønske, at hun havde set den før, så havde hun vidst, hvad for en menneske, der kom hjem. Mm. Og han sagde, at han ville ønske, at han havde set den før, for så havde han vidst, hvad det var for en familie, han kom hjem til. Og hvis denne film kan hjælpe de mennesker til at tage den samtale, så har jeg ikke brug for så meget mere, så synes jeg sgu, den er berettiget. Og det er jo det, film kan. Den kan invitere til en diskussion og en debat, og det synes jeg for helvede er det smukkeste overhovedet. Ja. Så kan anmeldelser af alt muligt andet. Nej, undskyld. Ja.